Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Unforgiving af Northern Hem. Sidst vi slap, havde vi lige været over i et skovområde, hvor vi fandt nogle puzzles, og vi fik løst dem, og nu fik vi åbnet til broen, vi fik fat i den harpe, der gjorde, at vi kunne komme over. Jeg tror egentlig først, det var en bro, vi skulle åbne her, men det var en bro over til et andet sted. Vi står på en tømmerflod lige nu, som på magisk vis tager os over på den anden side af den her store sø her. Der var trolde, der var alt muligt spændende. Jeg synes, jeg kan fornemme... Nej, det er ikke noget, det er bare noget på min skærm. Jeg synes bare, det ligner bare en mand. Jeg kan godt vide, hvordan fanden det er, det kan lade sig gøre, men fair nok. Vi skulle over. Det var en eller anden sang, Ragnar, han spillede, skulle spille, så vi kunne finde ud af, at det var ham. Vi blev bit af en eller anden kælling, der kom før. Vi blev garanteret til 3. Er det ikke hende, der gør, at vi bliver til 3? Det ligner lidt, der sker et eller andet. Af med armen, mand. Af med armen. Men nu er der slukket. Nu slukkede lyset. What? No. Please do not. Fuck, der er mørkt, mand. Der er noget. Det er den der mærkelige skabning igen der. Hvad er du, seriøst? Ej, ej, ej. Stakkars lilla flicka. Det ser ut som at det smärtar. Det är ingenting mot plågorna som nalkas. Jag skulle kunna lindra ditt lidande. Det du bär på. Om du skulle kunna skänka mig harpan. Far till den andra sidan. Och ge den till mig. Så ser jag till att du blir skonad från det som annars väntar dig. Om jag vore du skulle jag inte vänta för länge. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg vil stole på den galning der. Sådan som han griner og ser klam ud. Der er noget der. Hvad er det? Er det runerne? Så man kan komme, kan man så komme tilbage igen, hvis der er behov for det, eller hvad? Okay, hvor er de klamme, de her monstre? Vi blev bidt af hende der kælling der. Og jeg kunne forestille mig, at det er det, der gør, at folk bliver til træer eller et eller andet. Måske, det ved jeg ikke, fordi der sker i hvert fald noget med vores blodår. Som virker ret næstigt. Men ham der, han virker ikke legit alle sammen. Det vil jeg skulle sige. Han virker ikke som om jeg vil stole på ham. Var der noget her, der forsvandt? Det var der ikke. Vi skal åbne den i hvert fald. Jeg tænkte bare, om vi allerede kunne gøre det med de runer der, men jeg kunne forestille mig det, fordi vi skal opdatere vores rune ting. Jeg tror for hver gang det er, hvis vi finder et eller andet sted med noget, hvor vi skal sacrifice et eller andet, så kunne jeg forestille mig, at det er i nærheden af... Skal vi lige gøre det her, hva'? Okay, super. Lad mig lige tænde en match her og se, hvad der er for noget. Hvad er det her? Hvad satan forbandelsen? Oh shit. The curse when she has given her sharp kiss. The poison spreads in the bloodstream. And the roots. The soul twisted one's bones, so they sink into the earth. At last you transform into an unholy tree. Okay. Forget who you are and become hers forever. Okay, så det, jeg havde ret, mand. Jeg havde ret i det, jeg sagde. Så når hun kommer og bider dig, så bliver du lavet om til 3 med tiden. Simpelthen. Så lige pludselig, så er det bare sur røv. Han må spille for Trollhunde.
Hans krumme ben og de beide sine går. Kommer fløde fra hans instrument. Så venlig. Hvorfor virker det ikke? Hvorfor fanden virker det ikke, mand? Hallo? Er der noget herover jeg skal eller noget? Der var også noget her der. Åh, oh, vent. Okay. Okay, super. Nu burde den være åben døren, ikke? Er vi ikke enige? Nu burde vi kunne åbne den, eller... Nej, nu skal jeg så spille mine runer selv. Okay. F-O-S-Y-F. Okay. F-O-S-Y-F. Er det ret? Yes. Let's go, man. Det her, det minder mig lidt om, Senior Sacrifice med de der underlige runer der, man skulle finde. For at komme ind til en boss der, synes jeg lidt. Åh, oh, der er noget derhenne. Er der måske en troldebas, der venter på mig, eller hvad? Er der et eller andet, der venter på mig? Ja, jeg er sgu ret. Det lyder i hvert fald sådan. Spørgsmålet om den var inde hos mig. Har vi en trold herinde, så eller hvad? Jeg ved ikke, jeg ved det ikke. What the fuck? Jo, der er sgu så. Over et sted. Må det ikke, vi godt kan løbe forbi uden at blive opdaget, tænker jeg. Er det ham, der slår, eller er det bare sådan noget for at være lidt irriterende musik? Hvad er det sidste henne? Damn. Det var godt spottet. Jeg tror bare, at det er nogle lyde for at genere, jeg ved ikke om det, eller måske er det for at advare, om han er tæt på, eller måske er det ham, der banker på noget, jeg ved det ikke. Nej, det er det ikke. Det tror jeg ikke på. F-O-F-O-P. Først var det den der F-O-F-O-P. Ja, tak. Lad os så fucking løbe, mand. Oh shit, er den bag mig nu? Oh. Wow, wow! Han kravler efter mig, gør han ikke? Ah! Hop! Okay. Jeg hoppede ikke langt nok. Var det meningen? Oh, det var nøjeren. Kom han bare fucking løbende og kravlede efter mig, det klamme svin lige pludselig, mand. Fy foran helvede, Pøls. Hed for satan. Hallo? Åh, tak til dig. Det er godt, det er godt, det er godt, hvor fanden er vi henne nu? Hvordan kan det være, at den ikke hoppede med mig ned? Nu er vi langt.
mange har jeg her? Åh, jeg har en del endnu, godt nok. Super. Ja, super. Hvor fanden er vi henne nu? Okay. Vi skal åbne den dør derovre. Vi skal åbne den dør der. Hvad er det der for noget? Okay. Hvad fanden var det? Er det en af de der dudes der? Oh. Var det en af de der sump-monstre, eller er det noget andet? Vi skal få den ned. Så hvad er de snakker om? Remember all spare parts are kept in storage. Snakker de om det rum der fra før? Som jeg ikke kan komme tilbage til nu, fordi der er en fucking trold ude foran og sådan nogle ting der. Eller skal jeg ned igen? Eller skal jeg lave et eller andet badutspring og hoppe ud over, eller hvad? Sleep my little willow, sleep now, what the fuck? Hvad fanden skal jeg her? Hvad er det for nogle ekstra dele, de snakker om, som jeg ikke kan... Er det portaler det her, eller hvad er det? Jeg forstår det ikke. Jeg prøver at løbe op igen, fordi at nu er jeg lige tænkt mig om, så det ikke ud til, at det der faktisk var noget. Hvad fanden er det? Hvor fanden er jeg henne nu? Hvad fanden er det her? Hvor fuck er jeg på vej henne nu? Nå, en anden vej, en anden trappe. Lige se, hvad der foregår her. Hvor er det, jeg er på vej hen nu? Det gør jeg virkelig godt ved. Hvad er der hernede? Oh, matches. Der var lige fem eller et eller andet, så det ud til. Cool. Hvad står der? Det er bare et hus, som er blevet en krimnihe. Det gad man ikke. Hold kæft, hvor er der mørkt. Det er fuldstændig sindssygt. Hvor er det, jeg er på vej hen lige nu? Ned i noget vand. Det er aldrig et godt tegn. Skal jeg svømme? Kommer noget og tager mig? Okay. Det er det lidt spooky. Der er noget bag mig. Virker det som om... Hvad er det? Jeg kan ikke se en skid her, man. Og kæft, hvor er det mørkt, det her spil. Det er helt sindssygt. Man kan intet se, det. Der var en, der sagde, man skulle passe på sine matches. Der kommer ganske et jumpscare, gør der ikke? Nej, gør der ikke. Der var en, der skrev inde på Steam Reviews, der man skulle passe på sine matches og sådan noget. Det er det, han eddermem ret i. Hvad er det, jeg er på vej hen, mand? Hvad er det, jeg er gang i her? Må jeg høre? Hvor fanden er jeg henne nu? Man skulle ikke bare bruge dem for sjov. Jeg ved ikke, hvad fanden det der er. Hvad det gør. Om det er sådan noget achievement, man får, eller hvad fanden. Au! Hvad fuck er det for noget bøsses lort? Åh, for helvede, mand. Okay. Tak for lort. Hvad fanden er det for noget? Får jeg liv igen? Regenererer hun af sig selv, eller hvad? Det ser det ikke sådan ud. Vent. Kom jeg ikke herfra? Nej, det gør jeg ikke. Hvor er jeg? Hvem er jeg? Hvad er jeg? Hvad fanden var det for en fucking arm? Sådan en svansearm, der kom og tog mig. Og slog mig. Sådan en fucking hund. Bobby was allowed to come with me.
Matches. En enkel. Hvad er det? They who walk in between half dead and half alive, they dwell forsaken in the deep and hidden places. Oh, var det ham, der rørte mig? In the areas where the well between worlds are at its finest. Så det må være det der, okay. Og så fik jeg så tændt for min så fik jeg så tændt for lortet der. Det var der garanteret et eller andet snask. Skal jeg bare Jeg vidste, mand. Jeg sagde det jo. Der er ikke noget at gøre, eller hvad? Okay. Det er bare sur saft, eller hvad? Jeg skal bare kæmpe mig igennem ham, eller hvad? Hvad er det, idéer? Hvad er det? Han går der og hygger. Gik han ind igen? Okay. Det må jeg jo så næsten have gjort. Jamen fair nok så. Kommer der en arm igen til mig? Og dasker mig en eller hvad? Så det er det, det er. Det er sådan en portal imellem verdenerne. Som de snakkede om. Okidoki. Jeg kom igennem her, tror jeg. Men hvad er det, jeg fik tændt for strømmen nu, så nu kan jeg få hejst lorten ned, eller hvad? Hvis jeg nu gad at løbe en tur, gad at tage mig sammen, så vil jeg komme forbi with the same. Nidos problemos, mein fyr. Kæft mig, hun fuckede helt op der. Jeg ville bare gerne igennem og videre forbi ham. Og hun gjorde det bare besværligt, den dumme kost. Nå, men så burde jeg være good to go, ikke? Med at komme op. Jeg ved godt, der er sådan en ting der, så der er garanteret et eller andet med, at jeg skulle være sneaky-agtig på et tidspunkt. Eller vent lige et øjeblik. Ja tak. Super. Okay, jeg kan selvfølgelig ikke se en skid, der er så fucking mørkt. Tom. Den er også tom. Den er også tom. Okay, så hvad var ideen med det? Oh, der er nogen her også. Åh, der var noget der. Hvad var den her? Også tom. Så var det det, jeg skulle bruge, eller hvad? Hvad står der? The Fall of the False Guard. The False Guard show how lovely Freya was and fell for her beauty. Saw her, for helvede, kæft mand. Saw how beautiful, show how lovely Freya was and fell for her beauty. He made plans to play his violin for her, charming her with his magic. However, Freya saw right through his ruse. What a fancy door. Okay. Så nu skal jeg op. Nu har jeg fået benziners. Så nu burde jeg kunne fylde noget benziners på, eller hvad? Så det var det, det var. Noget benzin, så jeg kan tænde for lortet, og så hejse den ned, og så spille og komme videre. Okay, fint nok. I get it. I understand completely. Hvad der står her inde? Storage? Storage? Det kommer at blive okay. Det kommer at blive okay. What? Åh, oh, det er nederen. Ej, det er nederen. Det er monster. Jeg har hende. Åh, det er nederen jo. Det er jo en mor med hendes barn. Åh, gud, det giver mig kuldegysninger der. Det kan jeg ikke lide. Kan jeg få lov? Jo, nej. Sluta. Sluta. Nej. Nej.
Så vi har bogstaveligt talt lige brændt et menneske. En mor med hendes lille barn. Har vi bogstaveligt talt lige brændt. De har bare fået en eller anden forbandelse, ligesom vi også har. Åh, det er jo fucked up. Det er jo helt knippet. Okay, det brød jeg mig overhovedet ikke om, det der. Slet ikke, ikke det mindste. Hvad er også det for en måde at skulle komme ind på? Hvorfor kunne man ikke lige klemme booten ind et sammen? Der er garanteret matches her, nu skal lige se, hvad der er. Ja, for satan da. Det er godt. Det er bare at gå på udkig alle sammen, så finder man det, man har behov for. Og sådan en der, 6 ud af 18. Jeg ved ikke, om jeg har misset nogen endnu. Inden jeg bevæger mig videre, tager jeg lige at tænde en ny. Kom nu. For helvede, hvor det irriterer mig, når det er. Det er en af de der, hun ikke kan finde ud af at tænde. Hvad, er der noget nede i hullet? Nope. Fuck, det der var faktisk nederen at brænde den lille burpee der med hendes smoothie. Det brød jeg mig ikke om. Det lignede øjne fuldstændig. Jeg vidste det. Jeg skal bare lige op til storage. Og have mit udstyr. Jeg går du derinde i din nye realm tingst. Så tager jeg mig lige af min reparationsting her. Vent lige et øjeblik. Okay, spændende. Hidden Worlds 2. There are theories that among the worlds of Nihé there exists an underworld, a purgatory, a place where humans have the contemplate prior choices and atone to for their sins. Okay. Bobby? We got oh shit, de blev nødt til at æde hunden. Og det er også nederen. Lad os så se, mand. Hvad det er. Hvad fanden fik vi overhovedet? Hvad var det, vi tog? Nå, det var et eller andet dertil. Der er jo kommet ned overhovedet. Det gjorde den, eller hvad? Den crashede. Og åbnede for et eller andet ned under. Jeg vil lige nødt til at tjekke her, fordi det ville være ret trist, hvis der var. Hvad fanden? Hvor fanden kom de fra? Dem havde jeg slet ikke set. Dem havde jeg da taget, havde jeg ikke? Det mindes jeg da. Dem er jeg da næsten 100% sikker på, jeg havde. Nå. Ja, fint nok. Hvis jeg havde taget dem, og der kom flere, så det er da godt tilfreds med. Intet problem. Er der nu nogle små dværgebitches nede til mig, eller hvad? Fuck, vi skal hele vejen ned under. Den røg jo hele vejen igennem. Hold da kæft, den røg langt ned. Den siger, vi skal den vej her. Det kan jeg sgu da bare ikke tro på. Der er de der små bitch. Oh, der er en bitch der. Vi skal under trappen, ikke? Ja, vidste man. Jeg vidste. Inden jeg går videre, ny match.
De er nogle udspirulerede små sataner, dem her. Og jeg havde en fucking gun. Kunne jeg molestere de små smil? Der sidder stadig sådan en lille æbelort der. Troligt, den ikke så mig, mand, eller hørte mig. Oh, wow, hallo. Okay, jeg vidste ikke, hvad jeg ellers lige skulle gøre der. Hvor er jeg henne nu? For hver gang jeg dør, så bliver jeg mere og mere sådan en tingest, eller hvad? Ja, nu bliver jeg så fanget, så jeg skal flygte ud, eller hvordan? Hvad er det, vi leger lige nu? Var det meningen? Hvor er alt det her meningen? I don't seem to get it. Det ved jeg, jeg kan bare ikke se en skid. Det er det, der er sådan lidt småirriterende. Der er noget her måske. Jeg aner det ikke, mand. Jeg kan bare ikke se en skid. Der er så mørkt. Oh, okay. Der var noget der, okay. Jeg ved ikke, om det var meningen, at jeg skulle blive fanget, eller... at det var uundgåeligt, eller hvad fanden det var, det ved jeg ikke. Fordi altså, jeg blev ikke slået ihjel jo. Det virkede mere som om, jeg bare blev sat ned i et eller andet trap-hul. Og så skal jeg flygte. Der var ikke noget der. Så hvor er vi henne nu? Så det var måske meningen. Der er i hvert fald stadig flere af de der idioter der. Okay, der var matches der. Men det er de der. Okay, så de kan ikke se noget. De er døve, eller hvad? Eller de er blinde, hedder det. Det kan vel forklare, hvorfor det er, at jeg der er så mange dåser. Okay, det ville have været meget praktisk at vide. Eller det sagde de jo sådan set også tidligere, men det var derfor, den ikke så mig før. Okay, så jeg er blevet smidt ned i en af deres grotte steder der. Okay. Så det gælder bare om... Det gælder stort set bare om at læse. Okay. Små skanks. Bare følge den der snor der, eller hvad? Kan jeg virkelig komme igennem der? Det kan jeg blive nødt til. Holy fuck, mand. Hun er fandme heldig, hun ikke er større. De er bag mig. Det lyder meget som om, de er bag mig. Nå, okay, de var derfor. Var inde i et fucking tog. De er godt nok lækre. Jeg ved, om det var dem, som de snakkede om, de så om natten der.
kæft, jeg koncentrerer mig meget lige nu alle sammen. Jeg beklager mig, at jeg ikke siger så meget. Jeg synes i hvert fald ikke, det virker som om, jeg siger så meget. Kommer de ned til mig, eller hvad? Det skal gå fan. Hold da kæft, der er mange af dem. Jeg er her ikke. Bare rolig. Jeg er faktisk ikke. Det er ikke rigtigt. Jeg er faktisk slet ikke. Det er bare... Det er en Fata Morgana. Spooky. Skal jeg lige Fata Morgana. De der små bøsser i virkeligheden, ikke? Så ville man, hvis man havde været en stor, stærk mand, så havde man bare smasket dem egentlig i fjeset. Små slots. At lede efter mig, din lille kælling. Er det ikke det, du gør? Jeg skal sådan set den vej, hvor det er, de går. Nu brugte jeg lige mit hoved til at klø på mine arme, fordi jeg skal koncentrere mig meget her om ikke at lave lyd. Fordi de er nogle blinde bitches, men de hører godt. Det ligner meget det sted, jeg kom fra. Ej, er jeg gået i ring? Ivel? Nej, det er jeg ikke. Er det? Nej, det er jeg ikke. Okay, godt nok. Eller hvad? Er det? Vent lige. Ej, jeg er sgu dig. Det er umuligt. Det kan jeg umuligt have været. Eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Er jeg gået i ring? Nej. Nej, nej. Sådan. Jeg er ikke sikker på, at det var meningen, man nødvendigvis skulle blive taget. Jeg tror bare, at hvis man blev taget, så var det en, så var det noget andet, man skulle igennem. Tror jeg. Nu ved jeg i hvert fald bare, at jeg skal ovenpå igen. Udspekulerede små sataner, mand. Jeg er så tæt på. Jeg er så tæt på. Det var ikke den vej. Hvad fanden er det nu, det her? Jeg løber, mand. Jeg er den, der er løbet. Vi ses! Vi ses! Vi ses! Tænkte jeg det ikke nok? Nu er bitchesne efter mig, er det ikke? Åh, der er mange bitches efter mig! Haha, løb! Dvævene kommer! Den vej her, vi løber den her vej. Ej, min ting går ud lige om lidt, gør den ikke? Jo, den gør. Jeg bliver nødt til at tænde ny. Oh shit. Tør de ikke at komme til mig nu, eller hvad? Hvad sker der? Holder vi lige pause, eller hvad? Så jagter I mig bagefter? Eller det er fordi, jeg spiller på min harpe, så? Så er de helt... sådan betaget af mig, eller hvad fanden er det, der foregår? Så bliver I der, eller hvad? Okay. Hvad sker der nu? Nå. Hvor fanden er jeg henne nu? Hallo? Hop. Okay, så gør jeg bare det. Hvad er det, der sker her?
Hvad fanden er det, der foregår? Åh, det er ham der. Øjne. Hallo? Ja. Ja. Vilken duktig flicka du har visat dig att vara. Du lyckades ta dig in i. Var det ikke en kvinde? Til mig. Men nu kan jag äntligen besitta den. Den gyllene. Jag kan se giftet förlöda genom ditt blod. Men som jag har lovat ska jag avsluta ditt lidande. Allt jag ber om i utbyte är det du bär på. Den gyllene. Ja. Ge den till mig. Sådär. Det återstår såklart ett litet hinder. Det tog dig. Var det nu også en god idé at give ham den? Duktig flicka. Men nu måste du komma ut igen. Om du kan. Hvad sker der? Var det mening? Det var ikke mening. Okay, okay. Vi ses. Jeg løb bare den vej, som jeg. Okay. Løber jeg? Det gør jeg. Okay, super. Helvede mig. Det er da ellers et halvnøje en sted, det her, må jeg sige. Så nu er vi blevet kureret, simpelthen. Vi skal bare lige ud først. Der er ikke noget til at blive kureret og så dø lige efter. Fandt mig lækkert. Fucking finger også. Sådan der. Wow. Var det en god idé at give ham harpen? Hvad skal jeg have med den harpen? Der er en telefon, der ringer. Hvad fanden? Var det bare en drøm? Kender du igen dig, min dygtige flicka? Har du kanske bevittnat det här förut? Fuck. Att se det lida. Kom på gång. Är sannolikt en vaker syn. Den här stunden är den vackraste när du fortfarande minns. Innan glömskan tar dig och du återigen kommer till mig. Så att vi kan leka. Går det bara i loop så? Igen. Och igen. Just så. Fina flicka. Sparka din stackars broder. Som du aldrig trodde att du skulle få se igen. Kom. What? What? Er det allerede slut? Hvad fanden skal det sige? Hvad fanden skal det betyde? Det blev ved med at starte forfra. Var det måske for at han skulle kunne kurere hendes, betød det, at han blev nødt til, at hun blev nødt til at leve den sidste sektion af sit liv om og om igen, eller hvad? Eller var det bare en drøm? Jeg forstår, what? No. Okay. Men det var åbenbart Unforgiven alle sammen. Unforgiven af Northrend Hem. Hvis I kunne lide det her, så like, subscribe, del, kommenter. Subscribe, der har allerede sagt. Gør alt det gode alle sammen. Og så ses næste gang, men jeg finder på, som ikke er nu i hvert fald. Yes, babe. Lad os se, hvad der er hernede. Shooting range. Oh, shit. How did he get a gun? Why is everything so unsafe in this station? Pew pew! Tee-hee-hee! That's right. Kan jeg kaste det? Se hvad der sker. Høj! Fucking hulen her! Jamen, jeg er jo slet ikke så hurtigt!
Jeg har fundet en hammer. Nej, hvad er det? Den er kun midlertidig, trods alt. Så vi kan godt gå igennem den igen.